det var rigtig sjovt. Altså bare... Der er den her fest på fredag. Ja, det bliver så sindssygt. Ja. Det bliver vildt fedt. Ja, altså, jeg tror ikke alle kommer egentlig. Jo. Cirka, ikke? Jo. Hvem skal ikke komme? Jeg har spurgt ikke. Ja, okay. Ja, det går godt. Nej, så... Hvor du skal bare sjovt. Hej, der er du faktisk ikke. Du græmmer mit blå hår. Hej, Andrea. Lærke. Er det din roomie? Ja, det er det. Nej, hvor hyggeligt. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Nordsjælland. Nordsjælland, så er det sådan rigtig? Jeg har jo ikke nogen. Nej, det vil jeg bare sådan standard. Ja, det lyder spændende. Pancake. Ej, det billede vil jeg vildt gerne se. Er det sådan et billede efter, eller da det skete? Da du var derunder. Sad du på den, og så lagde den sådan lidt siden? Nej, den faldt. Der er en kamel, der har sat soven på hende. Nej, det er nej. Spisetid. Ja. Vi har spist. Nej. Oj. Ej. Jeg mener, det er over.